og velkommen til kanalen. Vi har vores Smith & Wesson, som vi har lavet en udpakningsvideo på. Den kan du selvfølgelig se et link på nede i vores kommentarfelt. Men i dag skal vi have vores sigte af, og vi skal installere vores Tandem Cross rødpunktsadapterplade. Og jeg skyder jo med Sig Sauer, og jeg skyder med en X5, og min har selvfølgelig et forkert cut til et holosight, jeg har købt. Jeg har jo en almindelig Romeo cut, og den passer ingen andre ting på. Det er typisk Sig Sauer, men det er også sådan er det bare. Så derfor købte jeg ham her, som der egentlig er en SCS Solar Charge Sight fra holosight, og den skulle egentlig passe til en 320, som jeg har, men ikke med den almindelige Romeo cut. Så jeg kunne selvfølgelig returnere den her, men det er et mega fedt sigte. Så jeg tænkte på, det kan vi selvfølgelig genbruge på Sig Sauer. Måske lidt overpriced i forhold til, hvad pistolen koster, men skide nu være med det. Så holosighten kommer med nogle papirer i, som de plejer at gøre, bla bla bla. Og skal vi se, om vi kan få det ud af æsken her. Ja, så er det selvfølgelig fast, ikke? Og så ud med der. Så ham her, banditten her, tænker jeg, at vi sætter på vores Smith & Wesson. Det bliver sgu nok meget nice. Den har 3 forskellige rektiler i. Det vil sige, at du kan få en plet. Jeg lige det på æsken, hvis man kan se det her på. Så man kan få ringen med pletten i, en ring alene, eller en plet alene. Og det er egentlig meget fedt, man kan skifte på det. Og så sidder der oppe i toppen af det, så er der en lille ladedims til batteriet. Den har indbygget batteri i, og så er der indbygget sensor i det. Sådan så holder. Lad os håbe, det kan holde det bare alene. Så er den indbygget sensor i, så den også vil autojustere lysstyrken på det. Og det kan man selvfølgelig override. Der er egentlig kun den her lille knap på den. Og der kan man override for en kort periode. Jeg tror det er 30 minutter eller sådan noget. Hvis du trykker på den, så vil den beholde den lysintensitet, som du har valgt den til at have i det stykke tid. Hvis du nu siger, at du skulle skyde indenfor, eller et eller andet, og man gerne vil have lidt lavere lys på, eller et eller andet, den dur, så kunne det være derfor. Men den er super hurtig udenfor. Så det glæder mig lidt til. Den smider vi bare på her. Den har jo en standard footprint, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Står på æsken. Nej, det gør det ikke lige umiddelbart, men den er lavet til 320'erne. Jeg smider det på linket. Jeg kan ikke lige finde den nu. Men den skal vi have på vores Tandem Cross plade her. Men først skal vi lige have det originale plastiksigte heraf, hvor der egentlig er meget fint med fiber i. Som I ser, pistolen er kokket, den er tom, jeg har ikke magasin i, og jeg har ingen ammunition i min nærhed. Så det er jo noget tomme væsen, når det er amerikansk jo. Så en lille tomme umbraco-bandit. Jeg løsner ham her. Sådan der, ud med skruen. Og så sidder der sådan en lille tab heroppe i, så man skal slide sit sigte bagud, og så slipper den der lille bandit. Plastiksigte, egentlig det er stadigvæk nogle super fine fibersights, der er på den, vil jeg lige sige. Super lækkert. Men det er ikke det, vi er ude i. Nu skal jeg have min Tandem Cross plade af, det har jeg allerede besluttet mig for igen, så derfor vil jeg ikke gøre alt det, jeg plejer at gøre. Men det her, det er aluminium, der er eluxeret, og det her overflade her er egentlig lidt, altså den er en lille smule sart, du kan se, der er en lille smule ridser, man kan se det i videoen, men der er en lille smule ridser på allerede, og jeg har ikke haft pillet ved det. Så der tænker jeg lidt, at det har sådan noget super stærk lærredstape, det vil jeg altså sætte på bunden af den her plade, så de her to, altså ikke står og klapper på hinanden, når der sker noget ballade her, tænker jeg. Så pladen her har det der hak, ligesom alt andet. Det passer i det her hak. Og den slider man bare på her. Så ind i hakket, ned og ind i hakket. Og så har du egentlig bare det her lille gevind foran her. Så starter du bare med at putte skruen tilbage. Det er ikke sådan her på video. Sådan. Og så er der altså en lille... Så det bliver mere tight selvfølgelig, når man skruer den til, ikke? Og forresten, jeg glemte at sige, at pladen kan vendes. Så hvis du vil have sigtet helt heroppe foran, kan du se, der er et hul her. Så vil du egentlig vende pladen. Så den store plade er helt herovre foran, hvis man kan lide det. Det har jeg set nogen gøre på de her små 22 plinks, der er her. Men alle mine andre 9 mm og noget, de har altså sigtet bag i, så det tænker jeg, at det gør jeg også på ham her. Men den slupper lidt,
Og det vil altså det her, det er i selve den der, hvad kan man sige, krog, der er noget slup i. Men når man spænder skruen ned og spænder ham til, giver den bare et lille ryg, ikke? Altså, så er det væk. Og jeg tænker, hvis jeg har mit lærredstape på også, og hør, så det der klikkelyd, jeg får her, den vil også være væk, for vi ikke har noget metal mod metal. Så det tænker jeg på, det gør vi senere. Så holositet, der er der selvfølgelig nogle huller, men jeg har fundet ud af, at de der huller der, de passer helt perfekt til mit holosite. Der hører så nogle skruer med, nogle små bitte skruer, til at sætte sit sigte fast på pladen. De er til det her præcis sigte, fordi det her det er et meget slimline sigte, det er super lavt til bunden, hvilket jeg virkelig godt kan lide. Så de her skruer var jo, hvad kan man sige, 5 cm for lange, så dem har jeg selvfølgelig kortet af, filet dem fint ned i bunden og bla bla. Så på med sigtet, jeg ser om jeg kan gøre det ordentligt på videoen. Det er jo sådan nogle super små skruer, så det er en lille tomme umbraco, vi skal have fat i her, så vi kan fange gevindet. Nu når man har kortet dem af, så er det nogle gange lidt sværere at fange med gevindet. Men jeg tog cirka 5 mm af, det passer med dem her. Når den sidder fast, til det næste på. Sådan der. Hvor der fanger fint. Jamen så lad os skrue lidt dernede af. Jeg kan se, der er lidt, kommer selvfølgelig lidt slup i sigtet. Og nu det her sigte her, det er jo egentlig lavet til 9 mm. Hvilket er super fint. Og på den her plade er der jo ikke nogen rekyl tappe til det rødpunktsigte. Så hvis du har et rødpunktsigte med pletter på, som der skal passe ned i noget i en slæde, eller skal have en adapterplade, så kan du ikke få den på her. Det skal være et sigte, der er helt glat i bunden, eller minimum har hullerne op i sig, kan man sige, så de kan komme på pladen. Og så er der en lille smule slup i sigtet sideværs, så man kan ikke se det på video, men man skal lige flugte ydersiden af tandemcrossen med sit sigte, sådan som bare sådan cirka skyd, sidder bare lidt lige, altså det er fordi jeg er lidt nørd med det, ikke? Så hvis nu jeg lige retter det til det der, cirkus line, og skruerne, som sagt, jeg skal have skilt det her ad igen, så det er kun for videoens skyld, men når jeg har færdig med alt det her lærred og noget, så får skruerne til sigtet selvfølgelig noget af den blå Loctite, som for lige at holde sig fast. Det er jo ikke fordi den her pistol, den sparker en halv hest, vel? Så man behøver nok ikke at sætte det super fast, som på en 45 eller sådan noget lignende. Men de får bare et lille but her til videoens demonstrationsbrug. Og så når vi skiller det igen, så får vi selvfølgelig noget Loctite på dem, bare fordi vi kan. Jeg kan så se, at tandemcrossen og sigtet har den der kant der, og tandemcrossen stikker meget ud over pistolen. Det er jo æstetik, altså jeg ved det godt. Men jeg tænker lidt, at vi får den her på et andet tidspunkt, får vi den her fræst ned, så det passer med sigtets bredde, rundet lidt måske, og så får vi den elukteret igen. Det tænker jeg på, at det vi gør. Men nu sigtet på, egentlig super hurtigt, bum, har vi altså en lille 22'er med rødpunktsigte på. Super nemt og enkelt at lave. Som jeg viste, så har den her holosite bare et lille knap. Så hvis jeg trykker på knappen her, kigger lige selv. Så har vi nu tændt den med rød, den har grøn jo, den her, så er det ikke en rød punkt. Så total markedsføringsmisplacering her. Så håber I bærer over med mig selvfølgelig. Det er ikke et rødpunktsigte, men det er et grønpunktsigte, hvis man vil kalde det. Men vi kalder det bare rødpunkt i dag, ikke? Jeg har taget den med cirklen. Jeg ved ikke, om man kan få det at se i videoen. Jo, der er I der. Så jeg har fået den, med, hvor vi har cirklen med en prik i. Og det er altså, det kører bare. Altså, og den justerer selv lysstyrken og lader selv batteriet op. Og det holder altså super godt batteriet på den. Den har ligget i kassen, da jeg fik den. Jeg har haft noget af dimsten, da jeg lige har fået sigtet selvfølgelig. Og jeg har ikke engang haft det liggende i vindueskarmen eller noget at lade, så det er egentlig ret fedt, synes jeg. Så sådan der skal vi lige smide slæden en gang, så vi kan se, hvordan den ser ud. Det ser sgu da meget nice ud, ikke? Gør det ikke? Så den glæder jeg mig til at få ud og plinket. Super fin lille sag her. Og det der faktisk tog længst tid, det er jo selvfølgelig at lige kort skruerne af.
præcis det her sigte, og hvis du har et sigte, der er lidt højere i bundstykket her, så skal du ikke korte nogen skruer af. Så er det bare super fint at plug and play. Men du kan godt høre, altså et stykke læderstape nedunder, det tænker jeg, at det gør underværker, og så er den altså hverken riser eller har en mærkelig dimselyd. Så håber du fandt den her video inspirationsfuld, og selv har lyst til at kaste dig i krig med dit Smith & Wesson projekt, hvis du har lyst til at bygge sådan en lille bandit her sammen med mig. Og håber at smide et like, hvis du har lyst til det. Kun hvis du har lyst. Og jeg prøver at se, om jeg ikke kan få smidt nogle flere videoer op. Vi havde jo som sagt købt et nyt greb til ham her. Også et tandem cross greb. Så det kan vel også godt smide en video af. Altså tandem cross er jo super gode til at hvad kan man sige, at lave demo-videoer. Og mit holosight, det købte jeg hos Tak Dane i Jylland, som der har rigtig super mange af de her sigter på lager. Igen, ikke sponsoreret, brugt mine egne penge, koster 4.000 kroner for sådan et sigte her, men det er absolut pengene værd, synes jeg. Jeg elsker rødpunktsigter, som der så nu så bare i det her tilfælde er grønt. Og den grønne plet, jeg har ikke rigtig prøvet den her endnu. Jeg har kun prøvet en enkelt pistol, hvor jeg skyder med det, og den skulle være en lille snas hurtigere at opfange med vores øje. Men det må vi se på en anden dag, når vi kommer ud på skydebanen og skyder lidt med den her lille fætter her. Så tak for i dag, og vi ses.